Velkommen til TVM. Det her er Lolland Falsters Lokal TV. Vi starter op med de lokale nyheder, som kan bringe nyt om Nykøbing Falster-revyen. For mandag morgen kunne Mickey Plæs lægge en meddelelse ud på Facebook. Jeg har kæmpet i 7 uger for at finde muligheder for, hvordan skal vi komme til at spille revy, og i det hele taget for at redde Nykøbing FF-revyen og hele genren som sådan. Efter mange ugers overvejelser er han nu nået frem til den konklusion, at der ikke bliver revy i år. Vi taler med Mickey Plæs, som uddyber. Skal jeg stoppe 629 ind i en teatersal i år? Det skal jeg ikke. Den beslutning har jeg taget. Det er i dag den 4. maj, og det er lige præcis 75 år siden, at Danmark blev befriet. Det markerer vi med gamle billeder og optagelser fra, da man markerede 50-året for 25 år siden. På grund af coronavirus er alle arrangementer vedrørende befrielsen jo blevet aflyst i år. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Og så har det netop været Arbejdernes Internationale Kampdag den 1. maj. I Nykøbing afholdt man 1. maj-møde på Cementen, parkeringspladsen ved Nykøbinghallen. Alle, der deltog, skulle blive i deres biler, og så var der stillet en vogn op med højtaler, hvorfra der var taler og musik. Jeg kommer fra Døllefjellemusse, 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 ja, ja, ja. På torsdag i denne uge skulle Døllefjellemussemarkedet have løbet af stablen. Det er indtil videre rykket til starten af september, og i den anledning mindes vi Døllefjellemussemarkedet sidste år i Store Bededagsferien. Og der kunne man samtidig fejre 40 års jubilæum. Vi viser første del af den portrætserie, som vi lavede sidste år om Døllefjellemussemarkedet. Så ringede det fra Überkommandoen i Stubbekøbing, at nu kom der flygtninge i forsamlingshuset om 8 timer. Og så vender vi tilbage til 2. verdenskrig. Vi taler med lokale Kurt Lund, som oplevede besættelsen og ikke mindst befrielsen. Han fortæller her sine erindringer. Man sagde, at Gestapo ville sprænge fængslet i luften, når de kapitulerede, og derfor var der ingen af os, der sov den nat. Og så skal vi 25 år tilbage. Vi skal med til markeringen af befrielsen i 1995, hvor der var optog gennem Nykøbings gader og tale på torvet. Vi skal høre Palle Mørk, den kendte lokale redaktør, fortælle om sine erindringer fra 2. verdenskrig. Rigtig god fornøjelse. Her er TVM-nyt med lokalnyt fra Lolland og Falster. Kære venner, det står nu klart, at vi ikke kan gennemføre årets revy, hvor end vi gerne vil. Således lyder det på en video, som Mickey Plæs har lagt på de sociale medier i dag, mandag den 4. maj. Vi bad ham om at uddybe. Jamen det kan jeg godt. Jeg har kæmpet i 7 uger for at finde muligheder for, hvordan skal vi komme til at spille revy, og i det hele taget for at redde Nykøbing FF-revyen og hele genren som sådan. Det er vi rigtig mange revy i Danmark, der har gjort. Når jeg vælger aflyse, så er det fordi, at vi spiller med alt for mange ubekendte. Der er et forsamlingsloft på 500, men vi ved jo ikke, om det bliver 380, om det bliver 120, om det bliver 70. Regeringen kan sætte det op og ned, som det passer dem, i forhold til smittekæder og smittefare. Vi ved ikke, om der skal være 2 meter mellem hver publikum. Vi ved ikke, om også på scenen, om vi også skal være 2 meter mellem hinanden. Det er for mange ubekendte. Og så vil jeg så sige, skal jeg stoppe 629 ind i en teatersal i år? Det skal jeg ikke. Den beslutning har jeg taget. Og du har også tidligere udtalt, at der jo sikkert er mange, måske primært ældre, som er bange for, at i givet fald vil komme på grund af smittefaren. Mm. Så det er jo også det, du ligesom er imødekommet med den her beslutning. Det er klart, vi har fået mange henvendelser, både på mail og telefon, fra det modne publikum, som jo er dem, som vi henvender os til som revy. Og når man når sådan 60-plus alderen, så begynder der også at komme småskavanker. Og det vil sige, at der sidder jo nogen, der har lungeproblemer, der har diabetes, der er måske også nogen, der har hjerteproblemer. Og de tør ikke sætte sig ind i en teatersal i år, og det kan jeg rigtig godt forstå. Og dem lytter jeg nu til og siger, kære venner, vi springer over i år, men vi kommer stærkt tilbage i 21, og der håber vi så også at se jer. Alle kunder vil i dag eller i morgen blive kontaktet af vores billetkontor. Og her har man forskellige muligheder for, hvad man gør,
hvis man sidder inde med en billet til årets revy. Og nu har du så her i dag meldt ud på din Facebook-side og på revyens hjemmeside, at I netop aflyser revyen, og at folk de har nogle forskellige muligheder, hvis de har købt billetter. Hvad er det, I tilbyder? Ja, vi tilbyder jo den, som vi selvfølgelig synes, folk skal vælge, mulighed 1, og det er, at de skal se at få overflyttet deres billetter til næste år. Det vil sige, at alle dem, der har købt billetter til 2020, laver vi nu den service for, at de kan overflytte deres billetter til 2021, før det officielle billetsalg starter her 1. juli. Punkt nummer 2 på dagsordenen er, at man kan foroverflytte sine billetter til et gavekort. Det vil sige, sidder man derhjemme og ikke rigtig ved, hvad for en dag man kan allerede næste år, for det er jo langt ud i fremtiden, så kan man altså nu sige, okay, vi overflytter lige vores billetter til et gavekort, og så kan man gå ind og købe sine billetter, når man er afklaret med, hvornår man kan. Og den tredje mulighed er selvfølgelig, at folk får tilbudt at få hele beløbet refunderet til den konto, de opløser også. Det vil jeg være rigtig ked af, hvis rigtig mange vælger det, for det er klart, at vi som revybranche er presset. Alle revyer er privatejet, og det vil sige, at vi får ikke noget offentligt tilskud. Så vi er presset, og det vil sige, at jo flere der vælger at få pengene tilbage, desto dårligere er det for os. For vi har brug for de penge til at producere revy for, også i 2021. For det man skal forstå, det er, at vi startede billetsalg i september måned. Det vil sige, at vi har brugt en stor del af pengene nu på at reproducere revyen, på lønninger, på reklameudgifter, på at bestille scenografi osv. osv., osv. Pengene er brugt, og dem kan vi ikke få tilbage. Så derfor er det mig magtpålæggende at sige til folk, at hvis de overhovedet kan undvære de penge nu, så lad være med at forlange dem tilbage, men få ombyttet til et gavekort, eller gå ind nu og bestille, så man er her igen til næste år. Så hvis vi formoder, at de fleste vælger de to første løsninger, enten at få byttet til nye billetter eller et gavekort, og så sidestillet med, at regeringen jo altså har nogle hjælpepakker, som går ind og dækker, så er du vel rimelig fortrøstningsfuld nu, og at der er ikke fare for, at revyen går konkurs, som der har været snak om på et tidspunkt? Nej, det er der ikke fare for, at den gør. Revyen skal nok bestå, men det er klart, jo flere penge vi har råd med, desto en federe forestilling kan vi lave, og desto mindre minus går vi, det er klart. Men revyen består. Og det vil sige, at vi kommer stærkt igen med et fantastisk hold i 2021. Det kan jeg love. Ja, og netop holdet her, du kan ikke løfte sløret og så meget, og dog alligevel, du har afsløret en skuespiller, det er Rasmus Krogsgaard, der har været med i en lang årrække. Han skulle så ikke have været med i år. Nej. Der var flere andre skuespillere, blandt andet Henrik Lykkegaard, som så ikke er meldt ud endnu, om han kan være med. Og det er jo fordi, at de endnu ikke ved, hvad de har af aftaler at gå ud fra. Jamen, hernede og mange andre steder arbejder vi jo med rigtig populære folk. Og det vil sige, at de har aftaler langt ud i fremtiden. Og det vil sige, at det har ikke været muligt, kan det så godt sige, at lægge det samme revyhold som i år til næste år. Og så vil jeg så sige, vi havde jo også lavet andre aftaler omkring 21 allerede, og der er vi bundet nogle kontrakter, og dem er vi nødt til at forholde os til. Så derfor så bliver det ikke det samme revyhold i 20, som står der 21, men så kan vi måske på et andet tidspunkt tilbyde de folk, der skulle have været her i 20, og komme tilbage. Og her til sidst, nu hvor revyen jo så er blevet aflyst, og du har ligesom fundet en afklaring, så kan du også slappe lidt mere af. Jeg tænker, at det har været nogle hektiske uger her på den seneste. Hvad skal du selv lave her i sommerferien, nu hvor du ikke skal spille revy? Jeg skal i hvert fald ikke være for meget hjemme, for så bliver jeg sat til alle mulige huslige pligter. Det bliver meget, meget mærkeligt for en mand som mig, og i det hele taget for alle skuespillere. Jeg har lavet revy i siden... Ja, jeg tror ikke, jeg har haft en sommerfri siden 2000. Det er altså 20 år. 20 år har jeg lavet revy hver sommer, og jeg har elsket det fra første sekund, og det gør jeg stadigvæk. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Måske kunne jeg lave nogle små arrangementer på torvet, eller jeg ved det ikke. Men det er klart, nu skal jeg finde ud af, hvad skal jeg lave. Måske skal jeg på ferie med min familie for første gang i 20 år. Jeg ved det ikke, men jeg ved, at jeg skal bruge rigtig mange kræfter på at få 2021 stablet på benene, og det kommer jeg til, og det gør jeg gerne selvfølgelig, og det ligger som hovedprioriteten, og så må jeg holde fri på et andet tidspunkt. Og med de ord vil vi sige tak for nu, og så ser vi altså frem til 2021, hvor der forhåbentlig gerne skulle blive revy. Vi må jo gå ud fra, at man har fået mere eller mindre bugt med corona indtil den tid. Det vil jeg håbe, det satser alt på, så selvfølgelig ses vi i 2021. Og det ser vi frem til, men i mellemtiden har Mickey Plest lovet at dukke op en gang imellem i løbet af året med sit klaver og synge et par sange.
Sådan lød det for præcis 75 år siden om aftenen den 4. maj. Det her det var radio sendt fra BBC i London, og det var med frihedsbudskabet om, at Danmark var blevet befriet. Her ser vi gamle filmoptagelser fra Rådhuspladsen i København, hvor folk stemlede sammen for at fejre det. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Her London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og Danmark har overgivet sig. Også på Lolland Falster blev det fejret, at Tyskland havde kapituleret. Det her det er billeder fra Nykøbing i dagene efter befrielsen. Det var den lokale, aktive amatørfotograf Ove Boding, som tog billeder. Han havde gemt en film i farver, og det var ret specielt på daværende tidspunkt. Vi har også talt med den lokale Kurt Lund, som var en lille dreng under krigen. Jeg kan huske, at jeg samlede. Sådan kom ind en dag med jeg fik på øretæv, og min mor for øret, ja, med sådan et bundt siluistrimler, som jeg har rentet samlet op. Det var nogle, de havde smidt ud fra flyverne. Og mor, hun blev helt chokeret over, hvad jeg skulle ligge og rave på sådan noget skidt for, og så videre. Senere hen viste det sig, at det var nogle strimler, de smed ud for at forstyrre tyskernes radar. I år havde man planlagt en masse arrangementer i forbindelse med 75-året for Danmarks befrielse. Men det hele er blevet aflyst på grund af coronavirus. Her ser vi billeder fra 1995. Dengang fejrede man 50-året for Danmarks befrielse. Der var optog gennem byen, både med hjemmeværnet og med borgerne, der bar fakler. Og på torvet i Nykøbing samledes man og sang sange, og så blev der holdt tale ved den lokale redaktør, Palle Mørk. Lige for et øjeblik siden hørte over højtalerne frihedsbudskabet. Sidst her i udsendelsen kan I høre hele talen med Palle Mørk, som fortæller om sine oplevelser under 2. verdenskrig. Så ringede det fra Überkommandoen i Stubbekøbing, at nu kom der flygtninge. Senere her i udsendelsen kan I høre mere til Kurt Lund, der fortæller om sine oplevelser under 2. verdenskrig. I fredags var det den 1. maj. Det var Arbejdernes Internationale Kampdag, som hvert år bliver markeret rundt omkring på Lolland Falster. Men i år var der risiko for, at der ikke skulle blive nogen arrangementer på grund af coronavirusen. Der er stadigvæk forbud mod at samles mere end 10 personer. Men i Nykøbing fik man ideen, at man på cementen i Nykøbing, den store parkeringsplads ved Nykøbinghallen, kunne lave et arrangement, hvor alle kunne komme og deltage, blot man blev i sin bil. Der mødte ca. 50 biler op, og de kunne høre taler fra lokale politikere og folketingspolitikere. Coronakrisen har vendt op og ned på vores hverdag og lagt en skygge ned over Danmark. Men selvom corona kræver sine ofre, både socialt, økonomisk og menneskeligt, så håber jeg også, at vi alle sammen lærer, hvor meget vi egentlig er i stand til at klare i fællesskab. Rigtig god 1. maj. Hygget fra hytte og hus, kynes sin sang, og maskinerne slår. Tak for en dejlig eftermiddag, og respekter lige vores mand i den gule vest, der prøver at gelejte bilerne ud på den façon, som politiet har angivet, vi skal gøre det på. Men tak for jeres fremmøde endnu en gang, og rigtig god 1. maj. Og dermed slutter vi TVM-nyt. Nu skal vi videre til Døllefjelde Musemarked, som skulle have fundet sted i den kommende weekend. Vi kigger til gengæld et år tilbage, til da man kunne fejre 40 års jubilæum. Født i den er ikke særlig stor, men navnet den har fået er bestemt et mærkeligt ord. Der er aldrig nogen der husker hvad jeg hedder selv, men min adresse hænger ved, for den er helt speciel. Jeg kommer fra Døllefjelde Musse.
Døllefjeldet Mussemarked kan i år fejre 40 års jubilæum. I 1980 startede man op i det helt små på en græsmark ved Døllefjeldet Musse Idrætsforening. En klub, som havde taget navn af de to små landsbyer Døllefjeldet og Musse, som ligger mellem Saxkøbing og Nysted. I idrætsforeningen havde man nedsat en markedsbestyrelse, og den første formand hed Erik Pommer. Budgettet var lille, og det hele kunne ligge på én fodboldbane. Sidenhen er Døllefjeldet Mussemarked vokset til det tidobbelte. I introen hører vi den genkendelige sang Døllefjeldet Musse, som faktisk slet ikke har noget med markedet at gøre. Det er en sang, der blev indspillet af Blue Boys helt tilbage i 1972, lang tid før markedet startede. Men den er blevet kendingsmelodien for markedet, og den bliver også spillet i teltene den dag i dag. Til hvem tog en tur over på pladsen, hvor Døllefjeldet Mussemarked skal ligge, og der mødte vi den mangeårige formand, Ole Ottosen, som også var med helt tilbage fra starten i 1980. Jeg står her med Ole Ottosen, som jo har været med lige siden det startede i 1980, og det er jo 40 år i år. Det er rigtigt. Hvordan har du det med, at det har løbet af stablen så mange år? Jamen det har jeg det da rigtig godt med. Altså, det er da glædeligt, at det, der blev født i 1980, jamen det viste sig levedygtigt. Altså vi har jo haft nogle jubilæer efterhånden, altså da vi fyldte 5 år, 10 år, så nu er vi ved at nå konfirmationsalder, og så blev det mere, og så blev det sølvbryllup, og nu er vi i dette år så 40 år gamle, så det er en dejlig ting. Og hvis man går ind og kigger på, hvordan det hele det startede op, så har jeg jo kunne læse mig frem til, at Ole Mortensen, der var impresario i sin tid og var med i mange år til at skaffe underholdning osv., at det var ham, der sammen med nogle andre havde en idé om at lave et marked her på Lolland eller Falster. Han havde været på Fyn og blevet inspireret, og havde så tilbudt sig først i Rødeby og sidenhen i Nykøbing i B901, men begge steder var takket med nej. Er det korrekt? Ja, sådan har jeg også hørt historien, og har jo arbejdet sammen med OM Music, Ole Mortensen, i mange, mange år i markedsbestyrelsen. Og det er rigtigt, at han havde nogle bekendte, som kom på de markeder, som på daværende tidspunkt var i Jylland, ikke? Altså Vorbasse og Jallerup og Egeskov på Fyn. Og jamen, så over en snak, tror jeg, de sagde, altså, hvorfor skal vi ikke have sådan noget på Lolland Falster? Og så, jamen, så var det så, at jamen, dengang tilbage i 80'erne var der jo store byfester i Rødby blandt andet. Mm-hmm. Og som han også havde kontakt til at spore der, om de var interesserede, og det var de ikke. Og så var han også i Nykøbing, og der turde man heller ikke sige ja dengang. Og så ved en ren tilfældighed, jamen, så skulle Døllefjeldet DMI købe noget musik til en pinsefest, da der var pinseparti, og under det arrangement kom man så til at tale om et marked, og derfra satte man sig sammen, og så blev det i Døllefjeldet, at det marked kom til at ligge. Ja, og det startede i det små. Vi står faktisk her på pladsen, hvor det hele begyndte. Ja, det gør vi. Altså, der er en fodboldbane og en lille smule ekstra, og det var, hvad der var af markedspladser. Der var ikke mere. Så lidt herude på den anden side af træerne var der et par rækker til parkerede biler, men ellers var det her telte, og det var stadepladser til krammer, og det var Tivoliland, og det var det hele på dette lille indelukke her. Ja, ja, det var det. Men det blev velbesøgt. Der var noget med, der kom. Var det 30.000 besøgende det første år? Ja, det er det, man estimerer dengang, fordi det var jo jamen også et slag på tasken, ikke? Jamen, hvor mange var det? Fordi der var jo ikke organisering omkring parkeringspladser og p-afgifter og busser og tog og alt sådan noget. Det var jo slet ikke op at køre, så hvad der egentlig var. Men altså, man har gættet på, at der var en mellem 25.000 og 30.000, og det var jo rigtig, rigtig formidabelt. Og jamen, arrangementet endte jo også ud med, at det gav et fantastisk overskud på et lille 100.000 kroner, og det var altså, det var rigtig mange penge, når man var vant til måske at tjene 5.000 kroner på et bankospil, hvor der også skulle mange mennesker i gang, så det var en guldgruppe, man fandt der. Nu skal vi en tur til Døllefjeldet Musse. Vi skal have en bøl, måske skal vi have flere. Krammermarked her i Døllefjeldet Musse. Her er god musik og meget, meget mere.
Og du var jo selv med lige fra starten i 1980. Du blev så formand et par år efter, og var det jo i en meget lang årrække. Men de første par år, hvad var din funktion der? Jamen altså det første år var jeg det, der hedder hjælper i en bar. Altså vi havde et øltelt, og der var en bar, og jeg var sådan set kaptajn i den bar 1. Mm. Og det var den eneste bar, vi havde i det eneste telt, vi havde. Og der starter jeg med at lukke øl op, knappe øl op med en samfundshjælper og en flaske. Ja. Og de første par år, der har jeg jo kunnet læse mig frem til, at den første bestyrelse for markedet, det var jo Døllefjelde Musse Idrætsforening, der ligesom stod med arealerne og ligesom var dem, der stod bag det, men der blev så nedsat en markedskomité, tror jeg, man kaldte det til at starte med. Blandt andet med, nu skal jeg sige, Erik Pommer, der var den første formand. Jamen det er jo rigtigt, og altså det er jo sådan set, jamen det er jo rigtigt, at DMI fodboldklubben ejer jo arealerne og klubhuset og hvad det ellers var, men altså selve markedskræfterne og idéerne kom jo fra venneforeningen, altså fra DMI's venner, hvor ja. Erik Pommer, den første formand, sad som formand for venneforeningen, og det var blandt hans bestyrelse, at man så nedsatte en markedskomité sådan ude på siden, så det var DMI's venner, der reelt og juridisk set og alt muligt andet tilladelsesmæssigt var markedsarrangør i alle de første år, indtil at der blev dannet selvstændig markedsforening med egen bestyrelse. Ja, og udover Erik Pommer, så var det jo så Helge Brandt Jørgensen og Knud Sørensen, og så Ole Mortensen, som på sidelinjen stod for at arrangere. Det var det, og plus en til faktisk, en der hed Johannes Jeppesen, som var en græmmer, som boede i Nykøbing, og som egentlig var ham, der kørte på markeder i Jylland, og havde trådende bekendtskabet til Ole Mortensen, og som så kom tilbage til Døllefjelde, så Johannes Jebsen har også en stor andel i, at det der marked kom til Døllefjelde. Ja. Desværre er han jo ikke blandt os mere. Nej, de fleste af dem, som der var med til at starte det op, ja, de er jo væk i dag. Det er de, ja. Men du var jo med fra starten, og du blev så efter, var det 2 år, så blev du formand. Ja, det gjorde jeg, fordi jamen, så der kom jo desværre sygdom ind i billedet også, og Erik Pommer blev syg på daværende tidspunkt, så efter det her 283, så var vi nødt til at sadle om, og jamen der fik jeg så en formandspost, og den prøvede jeg at løfte i mange, mange år, ja. Ja, og du er stadigvæk med, nu er du så ikke som formand længere, men du er jo som ansvarlig for alle krammerne, kan man sige. Ja, altså, det var jo dejligt, at her for, ja, nu er det snart 5 år siden, ikke, altså i 2014, at vi fik skifte ud og fundet sig en ny formand, ikke? Altså, som også er lidt yngre, og det er rigtig, rigtig godt, at vi har fået, hvad skal vi sige, generationsskiftet i tide, ikke? Fordi det er en vældig, vældig opgave, man skal påtage sig, og så er det bare dejligt, at man så kan, hvad skal man sige, bakke lidt tilbage, men stadigvæk løse nogle opgaver for markedsbestyrelsen. Ja. Fra 1980 og frem til i dag er der sket en rivende udvikling på Døllefjelde Mussemarked. Det første år anslår man, der har været mellem 25.000 og 30.000, og siden da er besøgstallet stødt steget. I de senere år har man ligget pænt på den anden side af 100.000, og har endda nogle gange slået rekorder helt op på 125.000 besøgende over de 4 dage, som markedet var. Der har kun været 3 formænd. Og nu har vi hørt om Ole Ottosen, som har været formand længst, men også om Erik Pommer, som var den første formand. Den tredje og nuværende formand hedder Leif Korsen. Jamen, jeg kan huske tilbage til 1984. Der fik jeg det første musikjob på Døllefjelde Mussemarked som DJ. Og jeg var så stolt som en pave, og jeg fik 4 europapaller, og så var jeg jo hævet en lille smule i forhold til gæsterne over teltet. Og så spillede jeg det over i 20 år, vel. Indtil jeg så havde en pause fra, hvor jeg stoppede med at spille diskotek, da jeg fyldte 32 selv, ikke? Og så kom jeg tilbage igen i bestyrelsen. Men jeg kan huske helt tilbage til 1984, og der var det jo et andet marked. Det var en anden måde, vi gjorde det på, og der var jo propfyldt ind i teltet kl. 11 fredag formiddag, og der var vagabunderne, de farende svende, som vi kaldte dem dengang. Vi spillede med fynsk harmoniforvirring og gode gamle Ove Bager på Nykøbing Falsters Bryghus' mobil ølvognscene. Det var den største scene, vi havde på Døllefjelde Marked. Nu er
teltet spække med teknik for flere millioner og en stor scene på 16 gange 8 meter. Altså, det var rigtig, rigtig skægt, og det er jo meget mere kontrolleret, kan man sige nu om det. Ja, det er en kæmpe udvikling, markedet har været igennem. Hvis vi nu kigger tilbage på dine første år, du må have været en ganske ung mand, stor dreng, da du startede som DJ med at spille. Ja, men jeg startede som DJ selv. Ja. Det er jo sådan set lige meget med Døllefjeld, men jeg startede jo ude i Vesterskoven i Nykøbing Falster, og den lukkede i 1980, og jeg er fra 64. Så jeg var 16 år gammel, da jeg spillede diskotek. Det er jo faktisk i næsten 2 år. Min mor og far vidste ikke, hvad jeg helt havde styr på derude, ikke? Men de fandt jo ud af det. Og så var det det, ikke også? Og så skulle jeg ud og spille på landvejen, fordi da de lukkede det ud, der havde jeg en stor pladesamling, for jeg, i stedet for at få feriepenge, og det skulle jeg have til gode i Vesterskoven, så gav den discjockey, der med det at gøre, der bestemte derude og så videre. Han gav mig alle hans plader, dem der stod i Vesterskoven. Så jeg startede op med en vinylpladesamling ude fra den legendariske gamle Vesterskoven. Og så fik jeg en kammerat til at køre, for jeg var heller ikke gammel nok. Og så gik jeg så op lidt længere op på Indehedsvej til Ole Mortensen og spurgte ham, om ikke han manglede en DJ. Jeg havde jo set ham sidde ude i køkkenet ude til Bamses Venner og hvad det hedder, alle de store orkester, der var derude dengang. Og netop det med, at du spillede i Vesterskoven, det er der jo sikkert mange gode historier, vi kan få omkring, men det er jo så ikke det, vi skal snakke om i dag. Men nu nævner du jo selv Ole Mortensen, Danmarks største impresario, som han blev kaldt. Jamen, han havde jo et samarbejde med Døllefjeld Mus Idrætsforening med et pinseball med Johnny Reimer Party. Ole havde jo en solokontrakt på et tidspunkt med Johnny Reimer og Party Bandit, og det var jo stort set Ole, der solgte alle de partybands i hele Danmark. Og der havde de så haft nogle år hernede, hvor de havde haft det i Kittingehallen. Så Ole kendte jo nogle mennesker herovre fra, men man kunne stable, jeg ved ikke, hvad det var dengang, 50-75 frivillige sammen og kunne etablere et marked i Døllefjeld, ikke også. Det var noget, man ikke troede var muligt, men han fik jo ikke mulighed for at kunne gøre det, hverken i Rødby eller Nykøbing eller hvor han ellers søgte. Men hernede sagde man altså ja til det, og det er jo sjovt nok, fordi det er jo de rigtig gode gamle drenge hernede nu, som jo udmærket kan huske, hvordan det hele det var. Og de er jo her stadigvæk en del af det, der går hernede, ikke? Måske ikke så aktive mere, men de er her dagligt, når vi kommer hernede. Ole Mortensen lever så desværre ikke mere, men han var jo med faktisk frem til lige før 25-årsjubilæet. Ja, ja. Og stod altså for at booke det meste af underholdningen. Ja, han havde et kontrakt på book underholdningen. Men han sad jo også i markedsudvalget, som det hed dengang, og markedskomiteen. Der sad Ole jo og styrer underholdning og så videre hernede. Og Ole har jo fra hele landsdelen hernede omkring har været kæmpe aktiv. Altså, hvad der ikke har været arrangementer hernede, og det er både godt som skidt, sådan vil det jo altid være. Der vil også komme nogle arrangementer, som ikke fylder en teatersal eller en Nykøbing Falsterhal i tirsdags morgen, men Ole formåede jo alligevel at få betalt den hver side og komme videre derfra, og så få lavet et nyt arrangement, som så måske med halvt år efter gav et godt overskud til det. Og det er jo det samme, han har gjort i Døllefjeld. Han har jo skaffet nogle kunstnere, som vi jo ikke kan skaffe i dag, for det er Ole Have og altså nogle andre indgangsveje til det. Ikke? Så et stort cadeau til Ole Mortensen for det, han har gjort hernede. Det er simpelthen fantastisk. Og hvis vi kigger på markedet, så har det jo udviklet sig utrolig meget gennem årene tilbage fra, hvor Ole var med til at starte det op. Der var der jo et hestemarked for det første. Om lørdagen fra tidligere om morgenen, der kom folk med deres heste og kreaturer for den sags skyld også. Og der var meget med gøjl, og der var mange landevejsridere, knap så mange som der er, eller i dag er der knap så mange som der var dengang. Hvordan ser du på markedet, altså hvordan det har udviklet sig? Jo, men markedet har vel fuldt tiden, kan man sige, ikke også? Og så kan vi jo så altid spørge os selv om tiden er godt eller dårligt for noget, ikke også? Altså, jeg vil jo pommerens gerne have haft en masse heste hernede og en masse kreaturer eller dyr eller noget lignende, for jeg ved, det kan folk rigtig godt også lide. Men der skete jo for nogle år siden nogle begrænsninger med hensyn til hestemarkedet, som var det sidste, vi havde hernede af dyr. Og så har vi altså ikke muligheden for at skaffe de folk, der kan komme med heste, og så vi kan lave et hestemarked hernede igen. Tiden er løbet fra det, og godt nok med det, så er der sket så mange andre ting. Altså, Døllefjeld er så blevet mere og mere kendt for et meget kæmpe stort underholdningsprogram hernede. Vi har i år kæmpet noget med at forsøge at ville finde en dødstrom. Men da så vi begynder at finde ud af, at det er godt nok, vi har fundet en, der kunne køre i det op fra Sverige, men skal have stået hernede på Døllefjeld, så kommer alle de restriktioner ind, som vi nu om dagen har, og godt fordi, for ikke der skal ske ulykker med det ene og det andet. Nå, så det har simpelthen ikke kunne lade sig gøre på grund af det? Det kan teknisk muligt ikke lade sig gøre hernede. Altså, vi skal stille os selv nogle meget store ansvarskrav, som vi som bestyrelse jo ikke er. Vi har ikke en kinamands chance for at afgøre, om det er rigtigt eller forkert, men det er os, der bærer det fulde ansvar. Mm. Det tør vi altså ikke. Det er meget nemmere. Men så har vi bare et problem med 26.763 andre damer på Lolland Falster, der også gerne vil være her lige nu. Kan de ikke?
hjertelig velkommen. Men du var jo så, inden du blev formand, der var du i musikudvalget, sad som ham, der var med til at booke alt musikken. Det var vel i starten Ole Mortensen, du sad sammen med, men sidenhen sad med det selv. Ja. Og I har jo haft kæmpe navne gennem årene. Ja, men vi er jo, har været heldige med, vi har været rigtig heldige med at kunne finde nogle navne hernede. Og det er jo fra år til år utrolig svært, for det Døllefjeld Musemarked ligger jo på et tidspunkt, hvor alle indendørskoncerterne de er stoppet. Altså før i tiden var der jo rigtig mange halvkoncerter. Dem er der heller ikke så mange af mere. Men der var masser af halvkoncerter om vinteren, og så gik man ud i maj-juni måned, og så startede man udendørsturnéen. Og vi ligger der i april-maj måned, og har nogle gange haft utrolig svært ved bare at finde nogen, der ville spille hernede, uanset beløbets størrelse. Det har vi ikke skulle diskutere på det tidspunkt. Men det er de vilkår, vi er under hernede, ikke også? Og så kan man så sige, at nu er vi nået dertil, at musikken er blevet ufattelig dyr, og man er jo blevet vant til at skal betale os det. Men vi har allerede fast et koncept hernede, at Døllefjeld Musemarked er for alle, og det skal være for alle. Og det betyder altså, at vi må jo så sige, de store, helt store navne nu, dem får vi svære og svære ved at få. Den der Lucky Punch, hvor man en gang imellem lige får skrevet en kontrakt med et orkester, som vi jo egentlig ikke har råd til at have hernede, men som de har synes, det kunne være sjovt at spille på Døllefjeld Musemarked. Mm. Det bliver svære og svære i fremtiden, desværre. Og vi holder stadigvæk fast ved, at det er gratis entré på Døllefjeld, alt underholdet. Ja, for hvis vi kigger tilbage i tiden, jamen, så kan vi jo nævne store band som Shubidua, TV2, DAD og ikke mindst Kim Larsen helt tilbage i 1984, så vidt jeg husker. De første år, jeg spillede hernede, der var torsdagskoncert to år træk med Laban. Ja. Og det var sådan lige før, og så valgte man altså i markedsforeningen også med en entré godt nok den aften på 40 kroner for at komme ind i markedsteltet. Og engagerer Kim Larsen, som var jo kommet hjem med en mindre stor succes fra USA-tur. Og så har han lavet et album, som har kaldt Midt om natten, og så skulle have ud at spille med det. Og tak skal du have for en koncert. Vi har desværre ikke optagelser fra selve koncerten med Kim Larsen, men på markedet i 1987, hvor han spillede, slog man alle rekorder med et overskud på 300.000 kroner, og man slog også rekord på besøgende, nemlig 111.000 mennesker. Tidligere har man på Døllefjeld Musemarked hvert år haft en speciel person til at åbne markedet, og helt tilbage i 1980 satsede man stort og inviterede prins Henrik. Der blev sendt brev til kongehuset, men desværre takkede han nej, og det gjorde han også de efterfølgende år, hvor man gentagne gange inviterede ham. Sidste år i 2019 blev der ikke udgivet nogen jubilæumsbog. Til gengæld kan man på Døllefjeld Musemarkeds hjemmeside se billeder og historien om markedet. Og i år 2020 bliver der jo som bekendt ikke marked her i Stor Bededagsferien. Det er indtil videre planlagt til starten af september. Men allerede på onsdag kl. 22 kan du se anden del af det portræt, som TVM tegnede af Døllefjeld Musemarked sidste år. Vi har fået Kurt Lund i studiet, og årsagen er jo, at det er 75 år for Danmarks befrielse. Og du kan jo rent faktisk huske besættelsen og også befrielsen. Kan du fortælle lidt om det? Ja, okay. Ja, årene går og håret falder af, som man siger. Ja, jeg er født ned i Ore, ude på det bæreste marker. Ejendom er for længst revet ned, det er en helt anden historie. Det er nede ved Stubkøbing. Vi var jo en stor børneflok, og jeg var nummer 7, lillebror. I huset ved siden af boede gamle Marie, og hun passede faktisk mig, og hun døde, da hun var 98, tror jeg, dagen før tyskerne kom. Hendes mand havde været med i krigen i 1864, så hun havde tyskerne, og hun døde som sagt den 8. april, og far sagde, gudske tak og lov for det. Ellers sagde hun, det har hun aldrig oplevet at overleve. Nå, det gjorde hun så heller ikke alligevel. Det er en helt anden historie. Nå. Vi havde en lille landbrugsejendom, og min far, han var ægsamler, kørte rundt og samlede æg hos bønderne rundt omkring. Og i weekenderne, foruden den der lille ejendom, vi havde, så var han på Orestrand. Der var jo, det var sådan et traktørsted,
med dans på åbne strade. Meget anvendt brugt i de tider, der folk de kom og dansede og så videre. Tiden gik, og det var nogle mærkelige, nogle spændende år også. Der var danseskole med eller skade, og til forskel fra alle mine andre søskende, så gik jeg både til gymnastik og fik lært at danse med min kusine Eva, og vi dansede min vet, og hvad ved jeg. Det var jo lidt af et skift fra at bo ude på de bæreste marker, det må jeg nok sige. Men tiden gik jo, og tyskerne, ja, så begyndte flygtninge at komme, og det var vildt. Bombemaskinerne, jeg kan endnu se, jeg stod på garageporten, de kom der, de kæmpe formationer, og fløj ned og bombe ned i Tyskland. Jeg kan huske, jeg samlede, sådan kom ind en dag med jeg fik på øvrigt til, og min mor for øvrigt, ja, med sådan et bundt siluistrimler, som jeg har rent samlet op. Det var nogen, de havde smidt ud fra flyverne. Og mor, hun blev helt chokeret over, hvad jeg skulle ligge og rave på sådan noget skidt for, og så videre. Senere hen viste det sig, at det var nogle strimler, de smed ud for at forstyrre tyskernes radar. Så det fik vi også op. Det er sådan noget, man fik eller opdaget først bagefter. Nå, men vi nærmede os jo så krigens slutning, og det gik jo som bekendt ikke så godt for tyskerne, og pludselig så væltede jeg jo ind med flygtninge. Og jeg husker endnu, at min søster og jeg, vi var alene hjemme i forsamlingshuset, fordi at min bror havde, og hans derværende kone havde fået en søn. Og der var hun selvfølgelig nede, de boede nede på vores det gamle nedlagte, eller på den gamle ejendom der. Og jeg blev, og mens vi var der, så ringede det fra Überkommandoen i Stubbekøbing, at nu kom der flygtninge i forsamlingshuset om 8 timer. Og min søster, hun blev helt stor. Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre? Så vi havde jo sådan en parttelefon. Mosby 15V, husker jeg. Så hun ringede jo til centralen i Moseby, og hun satte jo alle, hvad skal man sige, stikkene ind og ned, og så drejede hun en gang, og så sagde hun, I kommer til at komme og hjælpe Lunds op i forsamlingshuset, for kommer der flygtninge i bygningen om 8 timer. Nå, og jeg blev så sendt ned til min mor og fortælle, at nu, det var 3-4 kilometer fra, jeg løb jo, og hver gang jeg mødte noget, så råbte jeg, der kommer flygtninge i forsamlingshuset om 8 timer. Og jeg ved ikke, om mor hun nåede at komme derop, men de kom jo fra sovende, og i løbet af 8 timer, så havde de faktisk tømt for rup og stup, der var ikke en pind tilbage. De kom først nogle dage efter. Det er sådan en helt anden tid. Det er en helt anden historie. Men det er jo meget sjovt at se. Så det vil sige, I bliver altså simpelthen smidt ud fra forsamlingshuset, der hvor I bor privat, fordi der skal bo flygtninge? Ja. Men der gik jo så som sagt nogle dage før de kom. I første omgang flyttede vi op hos en gårdejer, Carl Rasmussen, op i Vejringe. Nogle ganske folk var sgu så hjælpsomme. Jeg gik i skole sammen med hans søn. Og de andre 2 piger. Senere hen så flyttede vi hen i en hvid villa, der ligger lige, når vi kommer fra Åre og kører mod Vejringe, på venstre hånd, lige når vi kører ind i Vejringe. Og der fik vi en båd, vi op ovenpå. Ja, der oplevede jeg så, bum, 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 at tyskerne havde overgivet sig, alt det der, det er den 4. maj. Og hvor gammel var du der, der var jeg blevet næsten 9 år, Mika. Så derfor så kunne jeg huske det. Men det var faktisk nogle gode år, fordi der fik man sgu lov at lege. Vi lege ned i kratte og kravle op og fandt skader og faldt ned og rev bukserne i stykker og syede dem med hvid tråd og fik øretæver af mor, for det jeg havde revet mine
bukser i stykker, de var for så syge af et eller andet gardin. Men det vil sige, at fordi du så boede ude på landet, væk fra de store byer, så mærkede du ikke til krigens trængsler, som mange andre gjorde? Nej, det gjorde vi ikke, og madmæssigt set manglede vi jo ikke noget. Vi var jo selvproducerende. Det var vi også i forsamlingsbygningen. Mor havde en kæmpe køkkenhave, og som supplement til den daglige drift i forsamlingshuset, og den var hun var feminal til det der, så vi har aldrig manglet mad. Så det må jeg sige til så mange andre krigsbørn, der har måttet mærke rationeringen, det har jeg aldrig spekuleret over. Og mor var eminent til at lave noget fantastisk mad. Det var ikke så meget med kærlighed, men som hun sagde, mad, det fik vi. Så det, eller... Men hvis vi så vender tilbage til det, den 4. maj om aftenen, hvor frihedsbudskabet kommer, og specielt den 5. maj, hvor det jo så blev rigtig markeret, holdt de så noget fest eller markerede det på nogen måde? Ja, det var noget mærkeligt noget. Jeg kan huske, min storebror, han var det, man kalder føl, ham med. Så det var det politi, det var. Han var udstyret med en gasmaske og en feltspade. Og de var politiet havde man jo taget, så de var sådan lidt lov og orden, og har jo da ikke andet, vi er der i 25 år eller sådan noget, han var de der 16 år ældre end mig. Jeg kan huske, at de stillede op ude i gården, nede ved forsamlingsbygningen, sådan halsnæsmænd med deres spader og så videre, og de skulle jo så være med og sørge for det. Men tyskerne, de blev der jo lige i til 47, før godt og vel halvandet år at bo de der. Var det flygtningene, de det tyske flygtninge? I forsamlingshuset. Der kom, og den blev fyldt totalt op. Og vi blev som sagt, så sidenhen flyttede vi ned i et formesterhus, ned ved Ostrup station. Men min mor, hun kom der stadigvæk deroppe, og ved du hvad, det var da sjovt ved det. Der køkkenhaven rørte de. Mor passede sin køkkenhave. Og min mor var ikke sådan særlig politisk, det tror jeg ikke. For hende så var det nogle stakkels mennesker, der var kommet i nød. Så hun gav dem jo lidt. Jeg kan huske, hun gav dem en vi fik jo store rationer af havregryn. Og de havde jo ikke mad, så hun gav dem en halv sæk havregryn. Og lidt grøntsager fik de der også, og sådan noget. Og der var specielt en, der hed Amy, der kom ned og snakkede mig med mor, og de blev der meget gode venner og sådan noget. Sådan var min mor bare. Det, der var så pudsigt ved det, det var, at så i 1960 blev jeg, efter at de så var taget hjem, så holdt mor jo stadigvæk forbindelsen med Amy, som hun hed, og hun skrev sådan en dans, så min mor kunne forstå det, og... Så blev jeg konfirmeret, og så har min faster Rosa digtet en sang, hvor der stod, at de fæle tyskere kom og besatte Danmark. Og den sendte mor jo da sådan stille og roligt ned til Amy også. Og så hørte vi aldrig nogensinde noget til hende mere. Hun har været en af de der hyldede Hitler og så videre. Det kan man jo ikke se, og det kunne min mor jo heller ikke. Sådan var det. Og det er sådan set, hvad du kan huske fra besættelsestiden og befrielsen? Ja, de blev der som sagt i 1900 op til 47, og så gik der vagt rundt omkring dem i alle årene der. Var det, fordi de ikke måtte komme uden for området? Det var, fordi de ikke måtte komme uden for området. Der var jo så mange restriktioner og sådan noget. Man havde jo tyskerne af gode grunde, ikke? Og de havde jo altså, som vi i eftertiden også heller ikke opført, men hvad skal man sige, civilbefolkningen var jo ikke særlig bekendt, og mange af dem med, hvad der foregik. Og så der var jo ikke mange af dem, der havde været med i grovhederne. Jeg kan huske en gang, ja. Der var sådan en lejrkommandant, eller hvad skal man sige, en meget højtærlig herre, der kørte på en damecykel, og har kørt op på forbi op i Vejringe.
det byen ikke var langt derfra. Og vi er nogle knægt, vi rendte over ved, der var, vi havde kommunal brandstabel. Og så råbte vi ham, din svejnehund! Og han stod af cyklen og skulle overfinde ud af, hvor vi var. Og vi gemte os inde i brændstablen der. Nå, ja. Så, hvorfor kan man huske sådan noget? Ja, det var sådan set, vi slap jo rimelig nemt ved det. Men det var der, for mig betød det jo, at der er noget af en forandring. Det må man nok sige. Du skal have mange tak for, at du lige kunne tage dig tid til at fortælle lidt om dine erindringer fra under krigen. Velbekomme. Det er glæde for os, at vi nu kan præsentere aftens taler, nemlig Palle Mørk. Palle Mørk, som er gammel falstring på 4. generation. Der er en ekstra lille krølle på sagen, fordi Palle Mørks oldefar i 1864 blev fordrevet af tyskerne, hvor han fra Sønderjylland, hvor han havde sit virke. Sådan som vi lige for et øjeblik siden hørte over højtalerne frihedsbudskabet. Ja, sådan lød det også for 50 år siden. Og som vi alle ved, helt spontant blev denne meddelelse efterfulgt af levende lys i vinduerne over hele Danmark og her i vores by. På den måde tog danskerne afsked med fem forbandede år. Men jeg må også sige, for mit eget vedkommende hørte jeg aldrig dette frihedsbudskab. Jeg var hjemme. Jeg befandt mig et sted, hvor der ikke var radio. Derfor oplevede jeg befrielsen på en helt anden måde. Jeg var 20 år dengang i 1945. Den 27. marts havde Gestapo hentet mig i mit hjem derude på Vestensborg Allé. Den første dag tilbragte jeg i detentionen på politistationen, der jo dengang lå i Rådhuset derhenne i Dronningensgade. De næste 5 dage sad jeg i rummen på militærkasernen i Vordingborg. Den 3. april blev jeg bragt i kreaturvogn til Valby station, og derfra befordret af Vigerslev Allé til Vestre Fængsel, hvor jeg blev indsat i celle nummer 530. Og i morgen er det så 50 år siden, at jeg blev løsladt. Så på grund af mit opholdssted, hørte jeg jo ikke radioen fra London den aften, da Montgomerys budskab blev udsendt. Men nyheden kom nu ikke bag på nogen af os. Allerede i midten af april havde vi hørt, at Montgomery stod i Hamburg. Han var på vej herop. De danske korsetfanger var bragt i busser til Sverige, det var Bernadottes hvide busser, og kapitulationen kunne komme nogenlunde når som helst. Den 4. maj gik der rygter om, at de tyske fangevogtere i Vestre Fængsel var ved at pakke sammen, og om aftenen genlød væggene af bankesignaler på morsesprog, der fortalte, at vi alle ville blive lukket ud næste dag. Jublen kendte naturligvis ingen grænser. I cellerne hjalp vi hinanden op i de tilgitrede vinduer, der var anbragt helt oppe under loftet. Der blev sunget og råbt hurra. Og nede i fængselsgården så vi det forjættende syn af Gestapo tændte bål efter bål. De var i gang med at brænde alle deres kompromitterende papirer. Men endnu var det jo kun 4. maj. Alle døre var låst. Ude på gangene stod der pistolbevæbnede vagter. Og dertil kom så nogle rygter om, at fængslet var undermineret med bomber.
Man sagde, at Gestapo ville sprænge fængslet i luften, når de kapitulerede, og derfor var der ingen af os, der sov den nat. Alle beholdt tøjet på. Tankerne drejede sig sammen ikke så forfærdeligt meget om befrielsen, som de drejede sig om bomberne nede i kældrene. Heldigvis var det kun løse rygter, og den slags var der mange af i Vestre Fængsel. Så blev det lørdag den 5. maj. Celledørene åbnedes. Røde Kors kom med favnen fuld af cigaretter, chokolade og friske, usensurerede morgenaviser. Frihedskæmpere mødte op med fredens første fangst af stikker og værnemager og andet krapyl, der var blevet taget på morgenkvisten, og som nu blev sat ind i de celler, som vi andre netop havde forladt. En vidunderlig fornemmelse. Og pressefotograferne knipsede, filmsapparaterne snurrede. Jeg tror næsten, at vi følte, at vi var små rikker til et lille stykke af Danmarks historien dengang. For den yngre generation var regeringsdannelsen indledningen til en lang række af skuffelser i sommeren 45. I retsopgøret følte vi, at man dømte de små fisk og lod de store slippe. Tydeligst tror jeg, at vi så det, da man nedsatte en parlamentarisk kommission, der skulle hitte ud af, hvad der var gået galt fra 1940 til 45. Hvem havde ansvaret? Og hvem kom så til at sidde i den kommission? Det gjorde de anklagede selv. De gamle, stivbenede politikere, som naturligvis endte med at frikende hinanden. Det havde vi, der var unge dengang, svært ved at forstå. Men okay, nu 50 år senere, og se i historiens lys, så må jeg nok vedgå, at dette mit lidt strenge syn på begivenhederne dengang nok er blevet lidt mildere. Det var nemlig næppe sådan helt forkert, når samarbejdspolitikerne fra besættelsesårene gik i regering med Frihedsrådet, for dermed fik jo landet en ledelse, der vitterligt afspejlede befolkningens holdninger. Intet var sort-hvidt dengang, og vi skal sammen ikke bilde os ind, at befolkningsflertallet havde været imod den danske regerings samarbejde med Tyskland. Godt nok var næsten alle så afgjort imod nazismen, men den almindeligste indstilling var vist nok, at det kunne være tilstrækkeligt, hvis englænder og franskmænd og amerikanere blødte på slagmarkerne for, at vi kunne blive fri. Det var ikke nødvendigt, at vi også selv blødte. Derfor skal vi måske være lidt forsigtige med at fremstille os selv som et heroisk folk, der lige fra begyndelsen kæmpede mod undertrykkerne. Det var der enkelte, der gjorde, og blandt de første var Christmas Møller og Frode Jacobsen, der siklede Danmark rundt allerede fra 1940 for at være tilhængere. Ja, selv kommunisten Axel Larsen kom faktisk først med, da Stalin brød med Hitler i juni 1941. Og flertallet af danskere kom vel først med i modstandskampen efterhånden, som det stod klart, hvad vej krigen gik. Sådan var de fleste af os nok dengang. Jeg selv kom ikke med før i 1944, og med skam og melde, før jeg kom rigtig i gang, blev jeg uskadeliggjort af Gestapo, der jo altså burede mig inde i Vestre Fængsel. Så jeg har ikke noget parlager, og det kan jeg forsikre jer for, det var der 100.000 andre landsmænd, der heller ikke havde. Men hvad lærte vi så af disse fem forbandede år? Jeg tror faktisk, at vi lærte en masse. Først og fremmest, at frihed ikke er noget, man har en gang for alle. Det er noget, man skal være parat til at slås for. Noget, man skal være klar til at forsvare. Jeg tror, at Danmark lærte lektien, da vi gik ind i NATO, der jo var en slags forsikringspræmie, som der heldigvis ikke har været brug for endnu.
Og man kan vel også sige, at efter kommunismens sammenbrud, så tegner magtbalancen sig trods alt lidt fredeligere, end den gjorde før 1989, selvom det unægteligt ser noget broget ud i Jugoslavien og Rusland. Vi lærte også, at jo mere Europas lande samarbejder, handelsmæssigt og kulturelt, økonomisk, politisk, jo mindre er vist nok chancen for, at vi skulle finde på at gå i krig med hinanden. FN og NATO og EU og alle de andre internationale organisationer, tror jeg har medvirket til, at ellers traditionelt krigsførende nationer, samt blandt andre England, Frankrig og Tyskland, har ladt være med at føre krig med hinanden i de sidste 50 år. Og det er absolut en nyhed historisk set. Så kunne man måske have ønsket, at også de nordiske lande havde bundet sig lidt tættere sammen, og det har der da også været tilløb til nogle gange. Men her må vi så erkende, at enigheden ikke strakte så langt. Og så kan vi egentlig kun håbe, at det nordiske samarbejde vil kunne stå sin prøve i EU. Og en skønne dag kommer vel også Norge med der. Vi har også lært noget om menneskerettigheder. Psykopaten Hitlers udryddelse af 6 millioner jøder, tror jeg, har sat sig sine spor i den måde, hvorpå vi i vore dage ser på flygtninge og etniske minoriteter, selvom der også i vore dage er kredse, der ligesom ikke rigtig har lært den lektie endnu. Og så tror jeg, vi har lært at påskynde vores grundlovssikrede ytringsfrihed. Vi har lært, at den er en del af den demokratiske proces. Vi har lært, at den frie debat bidrager til vores holdninger. Den medvirker til at bøje de meninger mod hinanden, som jo er en forudsætning for, at et land kan regeres. Især i et land som Danmark, hvor endnu aldrig et enkelt parti har haft flertal alene. At vi så her til lands, efter min mening, ofte viser os som et folk af fodslæbende tvivlere i internationale sammenhæng, ja, det må jo så enhver i demokratiets navn bøje sig for, så længe som der nu er flertal for den politik, skiftende regeringer fører. Jeg vil i hvert fald, og det har jeg lært af besættelsestiden, jeg vil hellere se et såkaldt rigtigt synspunkt stemt ned af et flertal, end jeg vil se et gennemtrumpet med et flertal imod sig. Så alt i alt ser jeg egentlig besættelsestiden og den frihed, som vi fejrer i aften, som en nyttig national selvrenselsesproces, der har gjort os mere bevidst om vores fundamentale frihedsrettigheder. Jeg selv er i de 50 år, der er gået, kommet i det andre har kaldt metalalderen. Jeg har sølv i håret, rust på hjernen, stål i hofterne og bly i benene, men heldigvis endnu også lidt kviksøl i bagdelen. Og det sidste er jeg overbevist om, at nye generationer har endnu mere af, og det synes jeg lover vældig godt for fremtiden. Kære bystyrer, må jeg foreslå, at vi udråber et trefoldigt leve på Danmark. Danmark længe leve. Tak. Så er denne udsendelse slut, og her ser vi billeder fra Stubbekøbing Havn, der skibet Fulton sejler afsted. Vi er tilbage onsdag aften kl. 22, blandt andet med mere Døllefjelde Musse fra sidste år. Og så skal vi have musikeren Jesper Ejrup i studiet, for han har nemlig lavet en ny udgivelse. Tak for nu og på gensyn onsdag.